Som I kan se, så begynder ovnen at knalde solen. Så kysser de lidt, og når ovnen er færdig, så skal bondemanden ikke bruge den til noget, og så bliver den skudt. Så begynder solen at fare. Den begynder at føde rigtig mange grise. Der kommer rigtig mange grise og bliver født. Når den er færdig med at føde, så er der rigtig mange grise. Vi kunne desværre ikke vise alle i dag her, så der bliver kun vist et par stykker. Men den plejer nok at få dobbelt så mange gris, som vi viser her. Men nu burde den snart være færdig. Her ser vi så nogen, der dør. Nogle grise, der dør. Det er tragisk. Så kommer der en traktor og henter dem hen til det nærmeste slagteri. De her små grise. Den kører væk med dem. Vi ser, den kører væk. Så går grisene ud af traktoren og ned til slagteriet. De bliver selvfølgelig ført hen til slagteriet, og så bliver det til bacon.